Pant og kopper affald længere fremme. Projekt Hjemløs er blevet inviteret af Det Kongelige Teater til, at vi kan komme ud og indsamle pant og kopper. Og det er det, som vi gør på tribunerne nu. Vi er meget, meget glade for, at Det Kongelige Teater har tænkt på Projekt Hjemløs, og vi kan få lov til at samle penge sammen på den her måde. Det er en super fin idé. For mig som eventarrangør, samarbejdet med Projekt Hjemløs er utrolig stor hjælp. Det hjælper os med at sikre, at så meget pant som muligt bliver genbrugt, og hele logistikken omkring affaldshåndtering glæder meget bedre. Jeg er meget tilfreds og glad med samarbejdet med Projekt Hjemløs. Det vil ellers være et godt fund. Du skal nok bruge den. Det var en flot forestilling, ja. Det er så hyggeligt. De er meget dygtige. Det er jo dejligt med fyldte poser af pant og grus. Vi er super glade for samarbejdet med Det Kongelige Teater, og vi tager gerne imod nye udfordringer. Hvis der er andre, der har brug for os, så kommer vi gerne og samarbejder med jer også.